eksamensprøver eller overgangsritualer til voksenlivet? Svaret er, de holder kun konfirmationer, hvor de så til gengæld har store fester. Hvor langt går samernes historie tilbage? Og svaret er 1700-1800-tallet. Vi vil gerne vide, hvordan økonomien hænger sammen på den typiske samiske familie. Kun 5% af samerne lever af rener. Vi vil gerne vide, om samerne har en speciel måde at fejre de kristne traditioner på. Og svaret er, at de holder det større. Det er konfirmationer, der bliver større, begravelser, der bliver samlet mange flere mennesker, end der gør. For eksempel danske begravelser. Vi vil gerne vide, hvordan naturen påvirker samernes liv. Because traditionally we have a holistic view on everything. That we have an understanding of that everything is linked together. You cannot separate this from that. So I think people could learn a lot about our holistic thinking, ways of thinking. Yeah, exactly. Will you tell me a little bit more about that? So you can't separate something from other things. Like you can, for example, this climate change. You cannot take only climate change and then put it here and think about that and think how to solve it, because it is connected to everything. We are connected to nature, we are connected to each other, we are connected to infrastructure, everything. One example could be that the people used to divide the Sami into, or everything the Sami do into, this is Tuji, the handicraft. This is only the handicraft. This is the art of the Sami, this is the songs, this is the culture, this is reindeer husbandry. Yeah. But for us Sami, it is everything together. You cannot say this is only reindeer husbandry, this is only handicraft. It's linked together because you use what you get from the reindeer to create your handicraft, to create Tuji. And the language explains everything you can do with the reindeer and with Tuji. So you cannot separate the language from the other parts of the culture. Everything is one. And that's the same way with nature as well. You cannot separate biodiversity from climate. Actually, it's two aspects of the same problem. Har mands udvikling nogen effekt på samernes udvikling? Og svaret er, at ja, det har de. Der er GPS på renerne, og de har iPhone og bærbar, ligesom alle andre mennesker. Vi vil gerne vide, om unge samer har hobbies og fritidsaktiviteter tilsvarende Nordens unge. Og svaret er, at de har fodbold, men de har også lassokastning og renræs og skiløb og forskellige andre. Føler man trang til at flytte til en storby for at eventuelt at studere? Og svaret er, at det er der mange unge, der gør, men som regel så finder de også vej tilbage til deres hjemby igen. Og der, hvor mange samiske sprog der findes, og hvad der bliver talt mest. Og der tales, hun vidste ikke, hvor mange der blev talt, hende vi snakkede med, men hun ved, at i Finland er der et stort, og så er der nogle små, og i Sverige der er der 2 store og nogle små. Og i Norge, der ved vi ikke lige, hvad der sker. Men det største, det er nordsamisk. Og det bliver talt på i alle 3 lande. Og det er også det, der er størst. Men inde i de forskellige byer er der også forskellige dialekter. Så det er lidt svært at sige.
Så stillede vi hende også et spørgsmål, der hed, om de har nogle gode samiske slangs. Og det kunne hun faktisk ikke rigtig svare på, men hun gav os da en praktisk oplysning, at de har deres eget samisk sms-sprog. Og det er jo meget sjovt. Oplever samerne diskrimination, og hvordan? Og hun siger, det er meget forskelligt fra person til person, men at hun ikke selv oplever sådan diskrimination, men måske mere sådan generaliseringer og fordomme. Vi stiller spørgsmålet, om der er sammenhæng mellem det at være samer og stemme på et samisk parti. Det fungerer sådan, at der er et sameting, og så er der et rigsdagsting. Og det sameting, det er kun samiske partier, der stiller op. De andre kan også prøve, men de kommer højst sandsynligt ikke ind. Og der er 10-12 forskellige partier. Hun kunne ikke helt huske det. Og i rigsdagstinget, der kommer de samiske partier ikke ind, fordi det får de ikke nok stemmer til, og der stemmer man mere ideologisk. Så man har sådan lidt to valg, når man er sam. Og endvidere så er det sådan, at i sametinget, der er det sådan lidt, hun siger, at det er 2 store blokke, så det er rigtig svært at nå til enighed blandt dem, fordi det er sådan lidt delt op mellem, om man er renhyrde eller ikke renhyrde. Ja. Og sametinget er så under rigsdagstinget. Det har magt på nogle områder, men det har ikke rigtig meget magt. En lille vigtig viden, det er, at hvis man som samer vil sådan engagere sig i politik, så skal man gøre rigtig meget, fordi politikerne bliver ikke vist i tv, så man skal selv engagere sig og ud og se, hvad de forskellige folk står for.